fingrene ind i det. Jeps. Og så drejer du op på maven lidt længere frem med... Det er lidt til at slå Karsten. Nej, fremad. Ser du? Lidt længere frem. Det er jeg. Så drejer du det. Jeg skal lige det der med. Ja, så gør vi, hvis jeg har fremad her. Ej, rolig nu. Du er så tyffer. Rolig nu, Karsten. Hvis du har en eller anden følelse om, at jeg er hurtigt på dig, bare hjælp. Skal jeg sige det? Det er ordentligt. Ja, tælle først. Til den side. Ja, og så det er på 21 grader. Nej, 20, 21. Tilbage, René. Tilbage, René. Tilbage, René. I seje. Altså, René, han kan jo bare stå på bunden. Ja, der er også andre, vi har jo det som en lille der, men han kan jo bare lige hoppe fra. Jeg har stadig blå mærker på lort. Har du det? Om du skulle have set den længere mig, dengang du prøvede. Nej, det var slemt. Var sorte. Det er 21 mave, lår, det er bare sidde og mænd de fatter nemlig